Hej, det er John fra DiscoWorld. I denne her video skal vi kigge på endnu en af de nye moving heads fra Beams Professional. Og i dag er det den her Matrix 55 med en stor flade på. Vi kan ikke rigtig se det andet, end jeg lige har den her, men vi må lige kigge på den, når vi får åbnet flightcasen. Men det er sådan en af de her store firkantede plader med 25 lysdioder i, som kan en masse spændende. Men den kommer i flightcase med to stykker i, og det er den eneste måde at købe den på. Du kan ikke købe den som enkelt hoved i hvert fald. Så lad os kigge, hvad der er i kassen. Der er manual, og så ligger der en masse tilbehør. Der ligger powercon, to kabler, et til hver hoved. Der ligger Omega clamps, der ligger DMX kabler. Og hvad ligger der ellers hernede? Der ligger hjul til flightcasen. Gode kraftige hjul. Og også med bremse på. Så der ligger det hele. Så lad os hive hovedet op her og se, hvad om vi kan få pakket det ud, så vi kan kigge på det. Ja, sådan en kæmpe shower her. Med de her 25 RGB-W-dioder i. Med 15 watt per diode. Så der burde nok kunne lave sådan noget lys med det. Display hernede foran med nemme knapper at betjene. Og lad os se, hvad de siger på bagsiden. Hvad vi har her. Powercon ind og ud, super fedt, som også er på Ignite-serien, vi har gennemgået i nogle andre videoer. Det er jo super fedt at linke videre med der. On-off-knap, sikring, og så er der DMX ind og out, både 3-polet og 5-polet. Så der er muligheder nok til enhver brug. Så lige for at gennemgå lidt spek, så må jeg lige kigge lidt på iPad'en her, hvor vi har fortalt lidt for nettet, hvad den kan. Som sagt, RGBW-dioder, 15 watt per styk, sidder 25 styk. DMX-kanaler kan man styre den på helt vildt mange kanaler. Enten som simpel DMX på 16 kanaler, hvor man bare kan styre lidt farver, lidt blink og rotation. Men ellers så kan man styre den helt op til 116 kanaler. Som er vildt mange at holde styr på, men det er simpelthen fordi den kan skrive bogstaver og tal og alt muligt, så du kan gå ind og styre hver enkelt diode enkeltvis. Og så hvis man har en række af dem her siddende, så kan man jo næsten skrive navn dernede med separat bogstav på hver, men det kræver simpelthen, at man har rigtig mange kanaler til rådighed og kan styre på dem. Samlet vægt og sådan noget, det vejer 50 kilo det hele, så jeg ved ikke, hvad hver hoved vejer, måske en, jeg ved ikke, 15 kilo eller sådan noget. De er i hvert fald godt tunge og lavet i lækkert design, synes vi, sådan lidt mat overflade og virker som om de kører meget fedt. Og så tror jeg, vi vender tilbage i en anden video, hvor vi lige sætter lidt strøm på den. Se, hvad den kan lave af det her lys og bogstaver, så vi kan få gang i det, så I kan se, hvad den kan af fede ting. Så vi vender tilbage. Hej!